Du har et beløb stående på en konto i banken i 4 år. På de 4 år er der nogle forskellige renter. Det første år er renten på 2%, året efter på 6%, på det tredje år er renten 5%, og i det fjerde år ligger renten på 3%. Hvad er den gennemsnitlige rente så over de 4 år? Det logiske ville være at lægge tallene sammen og dividere med 4 og regne gennemsnittet. Men det er ikke sådan, man finder den gennemsnitlige rente, da man ikke får renters rente. Hvordan man præcis finder den gennemsnitlige rente, kan man se via vores eksempel. Jeg vil bevise formlen for den gennemsnitlige rente og formel 219. Der sættes 1000 kroner ind på en konto, der står i 3 år, og i de 3 år skifter renten hvert år. Renten det første år er 2,7%, andet år er renten 3,0%, og tredje år er renten 1,5%. Fremskrivningsfaktor er derfor henholdsvis 1,027, 1,030 og 1,015. Udregningen for dette vil se således ud. Dette er udregnet ud fra den her formel, hvor at K3 er kapitalen efter 3 år, og K0 er startkapitalen. Herefter skal den gennemsnitlige rente udregnes, og den udregnes ved hjælp af den her formel, hvor at A-mærke er den gennemsnitlige fremskrivningsfaktor, og K3 det skal give 1073,68, og man må derfor gå ud fra, at den her formel må gælde. Og det er det samme som at sige det her. Hvis der i denne formel sættes tallene ind fra det ovenstående eksempel, kan den gennemsnitlige fremskrivningsfaktor udregnes, og det vil så se sådan her ud. Denne formel er hermed bevist. Den gennemsnitlige vækstrate vil kunne udregnes ud fra den her formel. Og hvis vi sætter tallene ind fra det ovenstående, vil det se sådan her ud. Der trækkes et fra, da man ønsker, at procentdelen skal findes, og dermed finde brøkdelen. Dette er altså beviset for den nedenstående formel 219. Så vil vi definere sætning 2.6, fordi at man skal have lidt baggrundsviden omkring vækstraten og fremskrivningsfaktoren. Nummer 1, det er altså vækstraten, hvor tallet R, som angiver den brøkdel en størrelse vokser med, skal regnes med fortegn. Så er der nummer 2, som er fremskrivningsfaktoren, det er så tallet A, givet ved, at A er lige med 1 plus R. Hvis man altså har en given størrelse, der vokser med 5%, så er R er lige med 5%, og brøkdelen af de 5% er jo så 0,05. Så bliver fremskrivningsfaktoren, altså A er lige med 1 plus 0,05, som så er lige med 1,05. Vækstraten kan også aftage, og dermed bliver formlen A er lige med 1 plus parentes minus R. Ja, og så har vi lavet vores eget eksempel lige for at gøre det lidt mere lettere at forstå. Så har vi taget udgangspunkt i, at vores startbeløb det var de her 10.000 kroner. Og vi har sagt, at det er en periode over 5 år, hvor det så er skiftende renter. Det første år har vi sagt, at renten er 2%, andet 4%, tredje 1%, fjerde 3% og femte 4%. Så har vi lige lavet sådan et skema her, så det bliver lidt lettere at forstå, hvor vi har renterne, altså antal år hernede af, så renterne per år, og så har vi jo selvfølgelig sagt, som jeg forklaret tidligere, at fremskrivningsfaktoren, altså A, det er vækstraten plus 1, som så er vist her også. Og så har vi så brugt den her formel, som blev forklaret tidligere, altså rente i gennemsnittet, det er lige med at den femte kvadratrod af alle de her fremskrivningsfaktorer minus 1, og det giver så de her 0,0279, og så ganger vi det med 100, fordi vi skal have det i procent, og dermed bliver den gennemsnitlige rente 2,79%. Ja, og så vil jeg bare lige bevise det med at bruge den her almindelige renteform, som man siger, at den her K'en er lige med K0 gange 1 plus R i ente. Hvis man sætter 10.000 kroner ind på en bankkonto, hvor stor skal renten så være, før den er steget til 11.475,04 på 5 år. Så er det et lille skema her, så I kan se det også igen. Og den her formel med vores tal, så kan den selvfølgelig omskrives til den her form, det her, der står her. Og hvis man regner videre på det, så kan det skrives på den her måde. Og til sidst, så kan vi regne det ud ved at sige
A er lige med 5. kvadratrod af det her beløb, og det giver så 1,279. Og som tidligere sagt, så var A, det var lige med R plus 1, altså fremtidsfaktoren. Og derved kan vi regne vækstraten ud ved at sige 1,0279 minus 1, og det giver så 0,0279 og lige med 9,79%. Og derved putter det hele ind i den her formel, så giver det 11.475,4 kroner, og derved så er det helt bevist.